vi mangler viden om, hvad det er præcis, der skaber smittespredningen. Michael Bang Petersen er professor i statskundskab ved Aarhus Universitet og en af landets førende forskere i adfærd og politisk psykologi. Carlsbergfondet har netop støttet et stort forskningsprojekt med ham i spidsen. Michael og hans hold af forskere har indsamlet anonyme data under hele coronakrisen for at forstå sammenhængen mellem myndighedernes udmeldinger, mediernes dagsorden og befolkningens adfærd. De allernyeste tal for danskernes adfærd under fase 2-genåbningen viser de hidtil mest drastiske forandringer. Vi har jo åbnet op snart i en måned og mere til, men samtidig så har de udviklinger, vi har kunne se i vores data, det har været sådan nogle små tendenser før nu. Nu kan vi virkelig se, at folk de også selv åbner op og bevæger sig ud. Hvordan er det, at de her myndighedsudmeldinger, hvordan er det, de påvirker os psykologisk? Er det, at myndighederne melder ud, nu skal I bare holde 1 meter, er det en god ting, fordi det gør det nemmere at følge rådene, eller er det en dårlig ting, fordi det forstyrrer vores moralske kompas eller vores, kan man sige, sundhedsmæssige kompas? Er det for tidligt at sige nu, hvad for en af de faktorer, der vinder? Samtidig så kan vi se, at folk sådan set holder fast i nogle af de her sundhedsvaner. Folk vasker hænder i lige så stor grad, som de gjorde for en måned siden. Så det ser ikke ud som om, at danskerne ligesom har kastet tøjlerne eller givet slip, men rammerne er ændret, og derfor bevæger vi os mere ud i samfundet. Men vi forsøger at holde fast i sundhedsrådene. Dem, der har den her selvfølelse, de følger faktisk myndighedernes sundhedsråd, uanset om de er bange eller ej. Det her er egentlig en positiv, demokratisk historie. Hvis man er i stand til som myndighed at etablere denne her selvtillid, jamen så agerer de på en hensigtsmæssig måde. Med åbningen af biografer, museer og andre kulturinstitutioner, samt lempelser for skoler og opblødning af grænsekontrollen, bevæger det danske samfund sig ind på en meget ukendt kurs. Det er jo i bund og grund en kæmpe stor overraskelse, at vi ikke har set en øget smittespredning endnu. For vi har jo åbnet op i samfundet. Folk bevæger sig rigtig meget rundt i samfundet og har egentlig gjort det et stykke tid. Men det har ikke sat sig i smittetrykket. Jeg må sige, at jeg er bekymret. Der, hvor bekymringen bunder i, det er, at der er noget, vi ikke ved. Der er et eller andet ved den nuværende situation, hvor vi mangler viden. Nedlukningen har været ekstremt effektiv, men vi ved ikke, hvad det er for en faktor, som har gjort den ekstremt effektiv. Men hvad er det for en komponent ved den adfærd, der er det centrale? Alt ændrede sig på samme tid i forbindelse med nedlukningen. Og det vil sige, at det er meget, meget svært at finde ud af, er det det med forsamlingerne? Er det det med håndhygiejnen? Er det det med sådan en generel afstand til hinanden? Eller hvad er det? Det vil sige, at lige nu så står vi og skal åbne op i bund og grund i blinde. Det kan man sige, det bliver vi nødt til, fordi alternativet er de økonomiske omkostninger. Men jeg tror bare, at det er væsentligt, at man gør sig klar, også som beslutningstager, at det man gør lige nu, det er noget, hvor at det er meget, meget svært at forudsige konsekvenserne.